Herovre. Så hvorfor er jeg hen? Koden om han er købt, og ellers så skal han bare have at vide, at de skal ikke nærme sig. Jeg gør altså bare mit arbejde. Sæt dig ned på knæ der. Ja. Du er spot. Du snakker, bror. Nu skal du lige høre her. Ja. Og du taler... Vi ved nogle ting om dig. Og nogle af dine andre kollegaer. Ej. Jo. Nej. Er I blevet købt til at gøre nogle ting og sager for penge? For det har vi hørt, og det ved vi ikke, I er. Du skal godt sige det. Det passer nemlig. Det passer ikke. Det kan jeg love dig for, det gør. Buster har sagt det til mig nede i Harmony, det passer ikke. Booster? Hvad fuck er Booster? En eller anden fra A38 stod og nævnte det over for mig. Og der jokede jeg jo bare. Det var bare en joke. En joke? Mhm. Har en telefon på dig? Ja. Godt, så ser vi bare transaktionerne. Så er det sandt. Så det gør du. Ja. Lad os se din telefon der. Jeg siger noget om. Ja. Jeg kan også tage hans pistol. Nej, det må jeg ikke lade med. Undskyld. Tag hans telefon. Hvor er den henne? Lige der. Så godt nok godt første kamera der. Ja. Den kan godt være fucking svær rent fag. Bare sluk den. Den kan godt være fucking svær. Bare tryk på knappen oven og på. Hold den i 2 sekunder. Og så tag mikrokortet. Ja, den er nede under. Ja, der er en lille tager vi flap, det. gummiflap. Jeg lover jer, jeg taler sandt. Det var bare en joke, det jeg sagde til ham dernede. Så kigge omkring, der står noget med hans navn. Ja. Efter hans navn? Shit. Ja, det der er Stanley Pester. Siger du Stanley? Ja, Stanislav. Kan du prøve at vise mig telefonen? Ja, den der foran her. Hvis du vil guide på lidt rundt. Ja, så ind i beskederne. Ja. Kan du lige prøve at... Jeg må lige sætte en finger på den telefon der. Ja, jeg kommer længere ned her. Jeg kan ikke komme ned. Kom lige helt så. Kan du se den her, så jeg skal lige kigge ud? Ja. Den skal være lidt tættere på her. Hallo, kom. Lad os se indtil videre. Modtaget. Jeg tager ud, jeg skal bruge hans fingeraftryk. Ja. Det er ikke noget dumt. Ikke noget dumt, hvis du. Kigger bare over skulderen her, og er sikker på det. Og ikke noget med slet ned, så dør du. Jeg har en besked. Okay. Hvem er den fra? Jeg skrev bare... Har du set guldbilen? Til Stanislav. Er det den sidste besked, der er, hvad du skrev? Så skriver han, nej, vi leger ikke med, og så har jeg skrevet jobs done, og jeg har... Jobs done? Hvad mener Hvad du, er det så? Henrik? Hvad har du? Så har han ringet 2 gange, og så har han skrevet, hvad? Hvorfor er der optaget? Hvornår er der blevet ringet? Jeg kan ikke se det. Klokken 00:44 i dag. Hvad klokken skrev du jobs done? Det var den 2. maj. Hvorfor ringe til 0044? Og det var fordi, at de var kommet ind bag hegnen eller et eller andet over ved fængslet. Okay. Lad nu være med lyv, ikke? Det er rigtigt. Og så sagde han, det var en hemmelig mission, de var på. Kig lige hans transaktioner ind i MobilePay. Bare kig med. Ja, jeg åbner den her. Jeg ser. Sidst jeg overførte 150.000 til Torsten den 30. april. Og 100.000 til Yahya den 16. Yahya, han hjalp mig med at komme ud af nogle problemer. Jeg snakkede med Stanislav kl. 24:44. 20 minutter siden. Hvad snakker I om? Men de var fanget. De har prøvet at komme ind i fængslet.
Men det var meget sikkert, sagde han. Hvad skulle de ind i fængsel? Så meget. Jamen, det ved jeg ikke. Han sagde, det var en hemmelig mission. Han startede med at lyve over for mig og sagde, at der var en landbetjent, der havde lukket ham ind, og jeg kunne ikke finde hændelse eller noget, så Noller og mig, vi lukkede dem ud. Og så sagde han det lige inden de kørte, at det var bare fordi, at det var... De havde prøvet at komme ind. Jeg mener det. Det passer bare ikke sammen med Jeg fortæller det hele. Henrik, vi tror på dig for noget. Buster, han sagde til mig nede i Harmony for lang tid siden. 5 dage siden måske. Henrik, vi ved godt, du er købt. Vi ved godt, du er købt. Hvorfor siger han det? For 51.000 eller sådan et eller andet. Og så grinede jeg bare og sagde, jeg har altid været af Spetsnaz. Siger du altid har været ejet? Ja, det sagde jeg bare i en joke. Fordi jeg synes, det var sådan en latterlig beskyldning. Ja. Kom ud af ingenting. Hvorfor tror du, vi har taget fat i dig i dag, Henrik? Jeg ved det ikke. Tænk dig godt om. Jeg ved det altid ikke. Ej. Har I en smøg eller et eller andet? Der er en cola. Ja, men så giv mig en cola. Tak. Lige for du skal fandme ikke gå i panik. Nej, det går ikke. Ja, altså, jeg fortæller altså sandheden, det lover jeg. Jeg har ikke betalt dem. Må jeg spørge om ting? Jeg har været afpresset tidligere. I starten af min arbejde, men ikke længere. Har I tidligere lavet noget arbejde for Spetsnaz? Ja, jeg har. Hvad har du lavet? Jeg har været afpresset. Jamen, til hvad? I starten af min elevperiode som landbetjent. Til? Hvad er de afpresset Hotel. med? Ja, de har afpresset mig til at skulle skaffe nogle informationer. Hvilke? Ja, det var... hvad var det? Det var nogle nummerplader. 2 nummerplader. Og det er rigtigt. Det... Ja, jeg ved godt, hvem de var. Jeg kan godt huske, hvem de var. Hvem var det? Ja, men det giver jo mening nu. Jeg tror ikke, det gør til, det var. Det var Steven Nipples og Buster Parabella. Ja. De skulle have adressen og alle deres informationer. Og jeg blev afpresset til det. Okay. Fordi de har informationer og alt muligt på alle os. Oppe i landpolitiet. Hvad for nogle informationer? Ja, kriminelle ting. Der kriminaliserer os måske. Lad mig høre. Jamen, jeg ved det ikke. Jo, du ved. Altså, husk dem, Jeg spyt ud, kammerat. vi bebrejder ikke dig for noget. Vi skal bare høre, hvad der sker. Ja, men jeg er på tip, mand, for helvede, mand. Ja, du Fatter er. I det ikke? Jeg synes, du fortæller mere og mere. Hvad for nogle kriminelle ting har du været inde i? Det er bare, jeg blev afpresset. Hvad har du gjort? Men bare det. De der nummerplader. Jeg Det er ikke det afleverede eneste. nummerplader, men Det er ikke det fandme- eneste, du har gjort. Tal nu sandt. Det er fandme lang tid siden. Det er det. Det er det eneste. Jeg har ikke haft kontakt med Stanislav i rigtig lang tid. Du har lige snakket med ham i dag. Ja, han ringede til mig der og bedte om min hjælp Til hvad? til at komme ud. Det er fuldstændig løgn, det der. Jeg taler sandt. For så når man blandt andet ligger der og skriver, jeg ringer til at skrive. Hvad sker der? Vi skal til at finde om det er din station her, hvis du bliver ved med at lyve sådan der. Jeg lever seriøst, ikke? Jeg mener det. Mm-hmm. Jeg mener det seriøst. Hvorfor var I nede ved Midtby tidligere i dag? Jamen, det kan jeg da godt fortælle jer. Jeg husker ikke særlig meget af det, men... Ja, okay. Så skal du ikke fortælle. Hvis du ikke kan huske noget, så skal du ikke sige noget. Jeg er noget med at få det her lort for Sandia. Og så ved jeg egentlig ikke, hvad der skete.
Henrik, nu skal du høre rigtig godt efter. I skal simpelthen lade folk være, da de står herude. Spasners over i 38. Lad dem køre deres lort. Hvorfor? Fordi De skyder vi civile. de skyder ikke nogen civil. De holder en bandekrig med ind i Harmony for helvede. Så sørger du for, at de civile er væk, og holder dig væk fra de andre. Finder videre, I hjælper nogle af dem, så kommer vi igen. Og så går vi ikke kun efter dig, Henrik. Ja. Så tager vi hele bundet. Hjælper ikke nogen af dem. Prøv at høre, Henrik. Det er din opgave for de andre landbetjente til magret. Ja, sgu ikke der. Jo, du kan. Så må du sgu prøve. Jeg er Ellers lige så til ses vi noget igen. dernede. Henrik, nu hører du her. Vi har ting på dig, som vi ikke siger til dig lige nu. Men vi har info, og vi ved, det er korrekt. For helvede, Vi kan altså, jeg er fælde lige dig. blevet Vi uddannet. Jeg kan er helt fælde dig nyuddannet. 100%. Du kommer jo at bruge dem resten af livet. Ja, så. Men så. Jeg kan ikke styre det derinde for helvede. Fat i den forkerte, hvis I vil styre det derinde. Hvem skal vi have fat i? Hvem skal vi falde i? Lige nu er ham, der har mest at sige, det er en older, altså. Han er jo ikke engang chef. Og chef var han aldrig. Ved du hvad? Nu er det dig, der er chef. Du får styr på det. Får du ikke styr på det, så mødes vi igen. Vi tager det. Trykker du panik, imens vi er her? Det gør jeg ikke. Det gør jeg.